Hej, jeg vil gerne præsentere min bedste veninde Ana Carolina. Hun er fra Guatemala. Hun er spansklærer i Tønder Gymnasium. Hej, Kato. Jeg har en opgave, som jeg har fået fra Kulturaffærer, som jeg skal interviewe en person fra en anden kultur, som bor i Danmark. Så jeg vil gerne stille nogle spørgsmål, som jeg vil gerne stille til dig, Kato. Hvis du er sød og svare på det. Ja. Vi er her i gymklub, når vi træner sammen. Så derfor vi er her udenfor. Jeg har lånt et par stole her, og så vi har lige danset i dag. Så hvis du er sød og svare det. Ja. Please. Ja. Så jeg starter med den første spørgsmål. Jeg vil gerne høre om, hvem bestemmer i din kultur, Kato? Hvem bestemmer i min kultur? I Guatemala, yes. Ja, det er en patriarkalsk samfund, så det er meget normalt, at det er manden, der bestemmer hjemmet og også i private selskaber. Det er også mænd for det meste, men det er mere og mere normalt, at det kommer flere kvinder efterhånden. Ja. Okay. I forhold til Danmark, det er mærkeligt, eller hvad synes du? Det er sådan, fordi, ja, altså jeg vil sige, Chile, det er det samme. Men lidt mindre, tænker jeg, men i forhold Guatemala i Danmark. Ja, i forhold til, ja, altså i Danmark er det meget mere lige stilen, både hjemmet og også i de offentlige rum. Mens i Guatemala er stadigvæk lidt mere traditionelt samfund, hvor det er mændene, der bestemmer, og man siger det også mere ud i de offentlige rum. Ja. Okay. Hvem bestemmer i familien? Igen, det er manden. Men det er mange tilfælde, hvor det ikke er noget mand i familien, for det måske er enten faren er opdrager ikke børnene, det er kvinderne, der opdrager det. Og det er også i de tilfælde, hvor mændene, for eksempel hvis sin familie bliver skilt, eller forældrene bliver skilt, så er det moren, der beholder børnene, og det er hende, der opdrager børnene. Ja. Og manden måske gifte sig igen og ja, få en ny familie og sådan noget. Ja. Okay. Er det stor forskel på rig og fattig? Ja, det er meget stor forskel på rig og fattig. Okay. Ja. Man kan tydeligt sige det. Ja, man kan tydeligt sige det. Altså for eksempel er der nogle kvarterer, hvor du kan se, altså der er nogle kæmpe store huse i, eller hvad kalder man, en kompleks, altså et område, hvor det er, som er lukket område, hvor der er vagter og sådan noget, og så måske 200 meter derfra er der en fattig kvarter, ikke? Altså næsten en slumkvarter-agtig nogle steder. Yeah. Så der er meget stor forskel, og man kan sige det tydeligt i samfundet. Det er nogle, der har rigtig mange penge, og det er nogle, der ikke har noget som helst. Ja. Okay. Hvilken rolle har kvinder i samfundet? Ja, som sagt, det er mere, at kvinder opdrager børnene. Og kvinder, de er sådan, at hvis man har penge nok, og manden tjener penge nok, så siger man det ofte, at det er kvinder, der bliver hjemme. Okay. Ja, og passer huset. Og huset lever med, og, ja. og så går rent derhjemme. Og det er hende, der tager sig af børnenes skole. Og så kvinder, det kommer, de har ikke lov til videre uddannelse, eller hvis de er færdige uddannelse. Og selv når de er færdige uddannet, og de gifter sig, efter de gifter sig, og manden tjener godt penge, så bliver hun hjemme alligevel, ikke? Når de har fået børn. Men hvis de er... Man kan godt sige, at de er mere
min generation, det er stadigvæk lidt sådan der. Sådan der. Men de yngre generationer, de begynder at være lidt anderledes. Altså, de kvinder, der uddanner sig, de vil ikke gifte sig. Og hvis de gifter sig, så vil de ikke have børn. Så, ja. Og så, men næste spørgsmål heller også, tænker nok, fordi det står, hvordan skal man opdrage sit barn? Og hvilken værdi er vigtig til opdragelse. Så det er der heller om, som kvinde gør det, eller hører mest fra far eller kvinde. Ja, det er... Det er fordi, hvis I kvinder hjemme, så hører jeg mest fra mor, eller hører jeg stadigvæk fra mand, eller hvordan? Man kan godt sige, at det er moren på en eller anden måde, der opdrager børnene. Men hvis man skal ud i det offentlige, hvis man skal besøge nogen, så er det tydeligt, at man stadigvæk har meget at skulle have sat. Og for eksempel, hvis det er derhjemme, selvom det er moren, der står for opdragelsen, så skal faren få at vide, for eksempel, hvordan du som mor, hvordan hun skal opdrage sine børn. Så de går igennem moren, men manden har stadigvæk indflydelse på kvinden. På kvinden. Ja. Altså hvis det barn går forkert, så mor skal være nødt til at sige til mand, okay, barn i dag går forkert. Skole var nogle fejl i skole, eller whatever, og sådan noget. Eller mor bare siger, okay, i dag vi siger ikke til far, fordi jeg vidste godt konsekvenser, hvis de siger, så altså ballade eller et eller andet. Ja, hvis det er noget ballade, hvis det er små ting, så tror jeg ikke, faren får noget at vide overhovedet, for så er det lige meget. Men hvis det er noget alvorligt, så er det der, hvor måske man informerer faren, ikke? Så, men det er til mand, det er stadigvæk er høj rolle i familien. Ja, det er, men altså, det er også sådan, at hvis vi tænker på, afhængig af hvad for en samfundslag du hører til, fordi sådan sagt, hvis du har mange penge, så bliver du hjemme, og du arbejder ikke, men så har du måske tjenestepiger og sådan noget, ikke? Og en, der passer dine børn og sådan noget. Og det er i forhold til familie, men og den anden ting er, det er religion. Ja. Det er, hvilken rolle spiller religion i den der familie og samfund? Hej! Hvilken rolle spiller religion i familien, eller i samfundet og familien? Fordi det er også det spiller en stor rolle. Og fordi det er en kristne kultur, men meget konservativ, så tænker man, okay, det står også lidt i Bibelen, ikke også, at manden er hovedet i familien, ikke? Mens moren skal ligesom kroppen og Så det er det der metafor, som bliver overført til virkeligheden derhjemme, ikke? Altså det er faren og religion, det bestemmer. Og faren, altså det er meget, meget normalt, at man tager i kirke hver søndag stadigvæk, ikke? Så alle, og alle familier skal med. Så vi har ikke lov til at blive hjemme og så lidt længere, altså når vi skal tidlig morgenmad, og så bare videre til kirken eller offentlig, hvad hedder, når man skal ud og alle sammen modes. Og det er hele familien, det er ikke nogen, der bliver hjemme. Og så hvilken tradition er vigtig i din kultur? Det er sådan en tradition, altså nogle religion, og det var nogle anden i kulturel siden af der religion en ting. Ja. Eller nogen anden? Ja, altså jeg tror det er religionen, der spiller en kæmpe stor rolle, men også den helt traditionelle måde at sige kønsrollerne på. Altså manden har i meget praktiske opgaver derhjemme, og det er ham, der skal
tager penge ind, og det er mere normalt, at det er mænd, der tjener mere. Det har en højere løn, end hvis en kvinde er også ude på arbejdsmarkedet, så har hun en lavere løn. Så ja, det er... Det er forskellige, altså, og det er altså meget forskellige, altså virkelig forskellige. Kvinder er altid hernede. I forhold, altså hun lever meget i forhold mænd, men er stadigvæk under mand. Ja, det er det. Altså, og jo, man kan godt sige, selv i det meget lave lag af samfundet, er det så, at når kvinder tager på arbejde stadigvæk, ikke også? Fordi de skal tjene penge, ellers så kan de ikke få det hele til at hænge sammen, men hun skal stadigvæk lave alle det, altså vasketøj, lave mad, opdrage børnene, mens faren, han tager bare på arbejde, og så kommer han hjem, og måske, man kan godt sige, at de praktiske ting, som faren skal tage sig af, det er måske at reparere, loftet, man skal reparere loftet, eller, altså det er de der meget praktiske ting, som man forbinder med, at det er manden, der skal gøre det. Men dengang, da du rejser til Danmark, hvor gammel var du? Jeg var 21 år gammel. 21 år gammel, og det var den tidspunkt, du rejser, det var det, du oplever fra lille. Når du kommer til Danmark, da du var 21 år, du kommer til at læse i universitetet i Danmark. Hvordan var den oplevelse, da du kommer til her? Ja, altså jeg har læst på universitetet i Guatemala 2 år før jeg kom til Danmark. Og så da jeg kom til Danmark, så læste jeg videre. Ja. Hvad læste du? Jeg læste selvfølgelig spansk, fordi jeg ville undervise i spansk. Så jeg læste spansk på universitetet, og så læste jeg min sidefag, som er historie. Ja. Og hvordan var din oplevelse, da du var inde i universitetet, som du læste spansk, og var det der samfundet, var det altså din oplevelse inde i danske samfund? Ja, altså jeg var lidt ældre, da jeg startede på universitetet i Guatemala, det var jeg 18 år gammel. Så jeg var meget ung, og jeg vidste ikke helt, hvad jeg ville. Det var bare, man gør det sådan, at man er færdig med gymnasiet, og så går man direkte på uni. Og man er ikke voksen nok. Man er ikke klar. Så da jeg startede her, så var jeg allerede 24 år gammel. Så jeg var lidt mere måde. Og så tænker jeg, at jeg skal læse noget, som jeg har lyst til at læse. Ja. Og så det er derfor, jeg læste spansk. For det er jeg meget glad for, litteratur og samfundsforhold i Latinamerika. Så læste jeg spansk og historie. Fordi jeg har altid været glad for historie, så jeg tænker, det er det, jeg skal læse. Ja, og hvad tænker du dengang på Danmark samfund og Danmark historie? Det var interessant for dig at vide om det? Ja, helt sikkert. Det var vigtigt også at kunne det. Hvis man vil være en del af samfundet, så skal man også kunne lære noget af de danske historier og hvordan det hænger sammen med samfundet. Fordi det er historier, der former samfundet. Ikke? Altså alle de der begivenheder, der gør vores samfund blive dannet og får de der form, som det har i dag. Og da du blev lærer, hvordan har været din oplevelse som en spansk lærer i Tana Gymnasium? Det har været positivt. Jeg er glad for at undervise. Det er selvfølgelig lidt hårdt nogle gange. Ja, det er sådan. Men sådan er det med alt. Alt har sine positive og negative del. Men generelt set, så er jeg glad for at undervise. Men hvordan med kollegaer? Og for jeg har sådan nogle fag i klasse, altså, jeg har så forskellige fag, ikke også? Og en del af dem, de var sådan, når man snakker om, det var fra min lærer, det hedder Louisa, vi snakkede sidste år, hvordan med forholdet bullying, hvad det hedder, den der
mobbing og sådan noget, man får fra sit arbejdsplads nogle gange, når man selv er udlænding, de kollegaer vil gerne gå under os og over og sådan, du ved godt, skyde og sådan nogle ting. Har du oplevet sådan noget? Det er svært at sige, om det var, om det er skyldes måske, at man er udlænding eller ej, men det er selvfølgelig, altså jeg har oplevet det som positivt. Altså folk har været meget, meget hjælpsomme. Da jeg startede med at arbejde som underviser, så var mine kollegaer meget, meget søde og hjælpsomme. Så det var det ikke noget problem der. Men det er sådan et alle steder i. Det er en gang imellem, så kommer nogle konflikter, og men jeg ved ikke, om jeg vil sige, at det er skyldes, at det, at jeg var udlænding. Det tror jeg ikke. Det har noget med det at gøre. Er der nogen, fordi det er nogle gange, man føler måske, det kan jo ikke være, det ikke fordi man er udlænding, men det var sådan, det er når man måske usikker, det er nogle folk føler sig usikker, fordi måske de vil gerne tage din plads, og fordi måske vores energi, de er højere end deres energi, fordi for eksempel jeg selv jeg er masse energi over, hele tiden, og så det måske jeg går nogle folk, de er usikre, eller måske det er fordi jeg har for meget energi, det passer ikke godt, jeg passer ikke til den der sted eller sådan noget. Det der, nogle gange jeg føler sådan. Men fordi du er meget stille. Så jeg tror nok, du passer godt til alle steder. Så måske mine spørgsmål, det var ikke rigtigt, men det er sådan. Ja, altså altså måske kan det være nogle ting, som kulturelle forskelle kan påvirke til at starte med, men jeg tror meget hurtigt kommer man til at lære, hvordan en dansk arbejdsplads fungerer og er, og man laver bare sit del arbejde, og så fortsætter man også. Men som sagt, altså jeg møder nogle meget søde mennesker, og så vil det selvfølgelig være nogle enkelte personer, som måske føler sig usikre på dem selv, og så er det sådan, at så det kommer. Så jeg er lidt bare tilbage. Så men jeg starter til næste spørgsmål. Men Carolina er hun er, hvad det her, hun er digter. Hun er digterforfatter. Hvad det er digter? Jeg er digterforfatter på spansk. Så hvordan har været din oplevelse for at være digterforfatter? Altså jeg skriver på spansk, fordi det er mit modersmål, og det er det sprog, som jeg kan bedre udtrykke mig på, og hvor jeg kan udtrykke mine følelser bedre. Og mange af mine digter, de handler om de der forskelle, eller de der følelser, man kan have som udlændinge i et andet land. Og har de der to måder at se verden på. Ja, og det kommer du til at dengang, at du tænker på at skrive på dansk? Er det svært for dig at skrive på dansk, din følelse? Det er sværere. Men altså, jeg må sige, at nogle gange, så mens jeg er i gang med at skrive, og kommer i det kreative proces, så er det sådan, at det kommer et dansk ord først, før den spanske ord. Så det er, og det nogle gange så ender jeg med at skrive en hel sætning på dansk, mens resten er på spansk, fordi
ja, jeg har det der blanding i mit hoved af begge sprog. Det er faktisk rigtig svært, fordi du ved godt, jeg har ikke flyet dansk, men jeg prøver godt det bedste jeg kan. Du ved godt, du kender mig, men det er super svært vise vores følelse. Derfor jeg er meget krop. Du udtrykker meget med kroppen, jeg bruger meget min krop til at sige tingene, fordi what the fuck, det er svært at sige, hvad jeg føler af. Men det sidste, synes du, Danmark er glad for, føler du det danske samfund sætter pris på din bidrag i dette samfund? Ja, det tænker jeg, at det gør. Og jeg tænker også, at det er næsten nødvendigt, at vi tager lidt mere hensyn til de udlændinge, der kommer her for at arbejde, fordi det kommer vi til at have brug for i fremtiden. Ja, altså, nu har jeg boet her i mange år i Danmark, og jeg ser mig selv som gammel i Danmark, og jeg tænker, hvordan bliver min... hvordan bliver det, når jeg bliver gammel, når vi har mangel på arbejdskraft? Yeah. Så jeg tænker, det er faktisk nødvendigt, at vi sætter pris på de folk, der kommer for at arbejde. Ja. Du må godt komme ind til... Ja, tak. Men Kata, jeg siger tak for, at du har lyst til at hjælpe mig. Ja. Hun er min bedste way. Altså, men jeg håber, det er nok. Altså, jeg synes, det er virkelig nok, vi er 21 minutter. Jeg håber, I vil ikke træt for det. Ellers så, det er min opgave. Ellers så klipper du bare. Nej, jeg klipper ikke. Tusind tak, Carito. Sig hej til alle mine klassekammerater, min lærer, Linda og Morten. Morten, hun er min bedste. Tak.